Er du på udkig efter en tørretumler, som både er skånsomt over for dit tøj og miljøet, så opfylder den her tørretumler fra Whirlpool dine krav. Kondens tørretumler benytter en varmepumpeteknologi, hvilket både er effektivt og skånsomt tørrer dit tøj. Tørreprocessen kræver faktisk ikke så høje temperaturer som en tørretumler uden varmepumpeteknologi, og det er i høj grad med til at skåne dit tøj. En anden fordel ved varmepumpeteknologien er, at den samtidig også er skånsom for miljøet, og du sparer derfor energi og på dit elforbrug. Tørretumleren her har Sixth Sense-teknologi, som er en sensorstyret tørrefunktion. Det betyder, at tørretumleren måler fugtigheden i tøjet og justerer tørretiden herefter. Det sikrer, at tørretumleren ikke kører længere tid end nødvendigt, og du sparer dermed også både tid og penge. Som en bonus så undgår du også unødig slitage på tøjet. Den har selvfølgelig også alle standardprogrammer herunder et tørreprogram til uld, som vil give dig et rigtig blødt og fyldigt resultat. Det sikrer, at du ikke kommer til at mangle noget i maskinen her. Foruden alle standardprogrammerne, så har den også nogle ekstra funktioner. For eksempel så findes Rabbit-funktionen, som giver dig en hurtigere tørring, Drum Reverse-funktionen, som reducerer folder, og Anti-Krøl-funktionen, som forebygger, at tøjet krøller, og Gentle, som sikrer en blid behandling af tøjet ved at tørre ved en lavere temperatur. Du kan dermed tørre selv dit mest sarte tøj ved den her skånsomme tørring. Maskinen har udskudt startfunktion, som gør det muligt for dig at tilpasse, hvornår tørretumleren skal være færdig. Du kan for eksempel indstille den til at være færdig, når du kommer hjem fra arbejdet, og på den måde undgår du, at tøjet ligger og krøller lang tid i tørretumleren. Har du nogle spørgsmål, så sidder vi klar ved telefonen for at hjælpe dig.